Work, work, and work the hele dag. Gymnastik er noget gider lav. No food, no beat, no noget som helst. I think med det styr med så lidt træls. Hey, start to be a efterskoleelev. Hey, start to be a efterskoleelev. Når vi møder op til gymnastik, står John klar med al hans kritik. Vi bliver desned på må og få, for I må sgu ikke gå. Hey, start to be a efterskoleelev. Yeah, I say! Hey, start to be a efterskoleelev. Når vi spørger Christine om hjælp, får vi blikket, at vi burde slå os selv ihjel. Hun råber op og går amok, for hun er sgu en hisselprop. Hey, start to be a efterskoleelev. Yeah, I say! Hey, start to be a efterskoleelev. Når Sebastian han står på vagt, har vi sgu intet at få sagt. Han får os over gymnastikkens bro. Det har vi svært ved at tro. Hey, start to be a efterskoleelev. Yeah, I say! Hey, start to be a efterskoleelev. Når Pretty Boy Mads han kommer ind, med tømmermanden i sit sind. Han giver os lov til at slappe af. Det er ikke lige noget John holder af. Hey, start to be a efterskoleelev. Yeah, I say! Hey, start to be a efterskoleelev. Tak for et helt uges gymnastik. Undskyld, vi gik i lidt panik. Vi elsker, at I har tid til os. Selvom vi tit er over os.